Hallo Richard. Vil du med? Måske. Men har du nogen idé, hvor vi skal tage hen? Vi kan tage en tur til København. Kan vi ikke tage noget, der er lidt mere andet? hvad siger du til Café Måneskin? Det er noget med nærliggende. Ja, for helvede, det er en god idé. Tag min hånd og kom. Ja, nu kommer jeg. Det var. Ej, skal vi ikke gå derind? Jo, lad os det. Det er bare så sjovt. Det er bare helt vildt flot at kigge ud over det hele. Man kan bare se ud af hele Berlin. Det er bare så flot. Du er flot. Lige måde. Skat, jeg føler bare, at når Sådan nogen som os er sammen, så du tager mig tættere på himlen. Skat. Og Du tager mig op til månen og tilbage. spændende. Jeg har Magnus anført med en jagt. Ellers spiller vi uden det. Vi plejer at have det med. Vi havde det i hvert fald med til turneringen. Nå. Til Café Måneskin. Kan jeg byde på noget? Ja, jeg tænkte på... Altså... صح اللي بنت الشارع موتى والله العظيم حبيبي Det vil jeg gerne bede om. Okay, så du vil gerne have en stor kebab? Og hvad kan man så byde den anden her på? Jeg kunne godt drikke en god kop kaffe. Javel, det kommer lige straks. Så gutter, har jeg hentet vand. Nice, men hvor fuck er glassen? Jamen, glem det. Mads, you får det til at bunde det der kan vand. Ja. Okay, jeg tager tid. Er du klar? Ja. Okay. 3, 2, 1, nu! Ja, det er fedt. Så kan du kalde mig champion. Hey bro, vi har et Spørgsmål. Hvad er der? Ja, det er noget, jeg har gået og tænkt på længe. Altså sig det bare. Har jeg bildt ikke? Er min navle væk? Nej, den ses af lidt. Og damerne, de synes du er fræk. Så please bakker, hold nu op. Okay. Og det er jeg virkelig glad for, at du siger. Og det passer. Tak for snakken, Kristoffer. Det hjælper virkelig. Selv sagt. Og husk det nu. Nej, nogen diskussion. Nej, vi kan ikke diskutere. Bitch. Hvad fuck laver du, mand? Jeg går og glor på vinduet. Hvad fik du? 10. Jeg kunne godt. Sikke en dejlig dag, det er i dag. Hey Philip, hvorfor er du dog så glad i dag? Jeg er så glad i dag, jeg er så glad i dag. Jeg har fået min medicin, jeg er så glad i dag. Okay. Alle mine venner. Alle mine homies. Lad os så få stablet den her Fucking fast. sammen. Ja, så skal vi bare lave en... Tyder. Og så kan vi danse. Til sommer. Men vi skal ikke have for meget at drikke, for jeg havde det nu. Alting drejer rundt. Og sådan noget. Det skal knippes væk. Hey Magnus, En clown. ved du hvad der er sjovt? Nej, hvad? Det er ikke sjovt at være rødhåret. Men seriøst, jeg er så... Decideret og træt af pis. Du er så nederen. Og... Fuck, hvor jeg dog synes, det er synd for dig. Så han skulle da også i går. Nej! Ved du hvad hun sagde? Hun sagde. Baby, lad mig poppe den for dig. Lad mig poppe den for dig. Det er så svært at være så god.